Sikker Tegnestue og Tømrermester udfører alt inden for tømrer- og snedkerarbejde, såvel nybygning som reparationer. Vi bygger huse i høj kvalitet, både som totalentreprise og delentreprise, gerne som lavenergi eller passivhus. Er du selvbygger, kommer du også godt i gang med byggeriet ved at vælge et sikkert systemhus. Et sikkert systemhus konstrueres på værkstedet i moduler, som kan tilpasses perfekt til hver enkelt projekt, da håndværkerne ikke står på byggepladsen, men arbejder med materialet indendørs på værkstedet. Systemkonceptet gør, at byggeriet aldrig kommer til at få fugt under opførslen. Når alle moduler er bygget, rejses de på én dag. Selve opførslen af et hus tager ca. 12 timer, hvorefter huset er lukket. Metoden sikrer en bedre byggestyring, som også gør det nemmere at fastsætte økonomien for byggeriet, til stor fordel for vores kunder. Når modulerne er opført, kan de beklædes med mursten, træ, zink eller pudses med systempus, alt efter kundens ønsker. Sikker Systemhuset er baseret på enkle principper, som konstant udvikles og tilpasses opdaterede krav fra myndigheder. Vores trykprøvninger og energimærkning af husene viser, at vi er langt under 2010-krav og tæt på at opfylde forventede 2015-krav. Sikker Tegnestue og Tømrermester bruger systemkonceptet til at bygge huse, tilbygninger, tagkonstruktioner og renoveringsopgaver. Vores byggeri opfylder alle de gældende myndighedskrav. Sikker Tegnestue og Tømrermester.